Girls Moonlight. Jeg så godt. Jeg står op til den her udsats i dag, så jeg er bare glad. I morgen, senere i dag, der rejser jeg til Nolsø for at komme ud til noget ordstævne. Og jeg skal løbe i aften derude til ordstævne, så jeg glæder mig ikke meget. Det er 1,5 km, og det kun går opad. Så jeg glæder mig. Jeg håber, at det klarer lidt mere op, så jeg kan komme ud og få nogle billeder og film til det, jeg kom op for. Men det ser i hvert fald sådan ud. Så er jeg på Nolsø. Første gåtur her. Jeg er meget smuk. Jeg er tilbage igen efter 5 år. Så jeg vil bare nyde det. Gå rundt og tage nogle billeder og film, som jeg har lovet, at jeg vil lave. Så. Det bliver sjovt at prøve. Selvfølgelig håber jeg, at jeg vinder, men vi får se. Så er jeg ude at løbe. Jeg løb 10 minutter, 25 sekunder og 2800 op ad bjerget. Og jeg vandt i mændklassen, så jeg er bare mega glad. Nu vil jeg i bad, og så vil jeg bare slappe af mine ben. For det bliver en lang dag i morgen, der bliver meget gået. Der kommer rigtig mange mennesker til overstaden, så... Klokken 5. Jeg er virkelig træt. Det har været
vildt sindssygt sjov dag til årsdagen. Ja, og så på en guldmedalje, jeg har vundet. Det kan bare ikke bedre. Jeg var sindssygt glad over, at jeg har vundet. Jeg troede ikke, det ville ske for mig, at jeg ville slå dem herude på Modsearch. Så ja, overværsdagen, det var for vildt. Ja, klokken 5. Jeg havde planer om, at jeg skulle hjem klokken 1. To stykker. Så, jamen det er helt vildt. Det skal opleves før, ja, før noget andet. Så, men jeg vil sige, godnat herfra nu. So...